Hej og velkommen til endnu et afsnit af The Journeyman. Som I kan se, først, ja, det er nok lagt mærke til meget hurtigt. Jeg er blevet, jeg har mistet skægget. Så lidt yngre udgave ligner det. Jeg har ikke mit store fuldskæg mere til at tage fat i, når jeg bliver vred og frustreret. Nu er det fuldstændig naturel. Og ja, velkommen tilbage. Vi har jo spillet en del kampe siden sidst, eller jeg har. Jeg kan faktisk ikke, jeg skal heller ikke huske, når jeg sidst var med. Det var vel nok i den periode her, hvor det gik dårligt, omkring Forest kamp og Newcastle, Blackburn, der omkring. Og som I kan se, har vi vundet en del kampe siden. Og vi ligger pt. Nummer 1 i The Championship, hvilket er jo sindssygt godt. Vi har også nogle spillere, der begynder at skifte lidt. Fosu, ham havde vi egentlig også spået til at få en god sæson. Han startede rigtig godt for os. 13 mål i 23 kampe i ligaen. Fantastisk. Oliver Skip er den bedste spiller, sådan ratingmæssigt. Spillet nogle rigtig gode kampe. Han er dog skadet lige pt. Han er ude med en overrevet hase 4-7 uger. Så han har været ude et stykke tid nu. Hvad har vi ellers? Flest assist, Baston, Peck og Fosu med 4 assist hver. Og så videre, så videre. Det lover meget godt. Vi ligger nummer 1 i ligaen, hvilket er fantastisk. Vi havde en rigtig, rigtig dårlig start, og nu er vi endelig kommet op. Hvor det begynder at blive sjovt. Vi begynder at, være der, hvor at, vi kan blande os i nogle, playoff-pladser og nogle... nogle pladser omkring oprykningen til Premier League. Og jeg vil da sige, hvis vi rykker op til Premier League, så vil det jo være noget så fantastisk. Altså, jeg ved ikke lige, hvor meget jeg kunne sats på det her FA Cup, fordi jeg vil egentlig gerne holde momentum i ligaen. Nu skal vi så møde Reading, som ligger nummer 12 i ligaen. Og det bliver en hård kamp, det er der ikke nogen tvivl om. Bestyrelsen kræver, at vi når til 5. runde. Lige nu er vi urørlige. De vil ikke gøre noget ved os overhovedet. Hvilket er meget fantastisk. Så PT, så ser det rigtig, rigtig godt ud. Vi har også vi henter en enkelt spiller fra FC Midtjylland. Nikolaj Christoffersen. En Reagan fra spillet. Startede i Galten. Forenede sportsklubber. Kom derefter til IKAST FS, Midtjylland, udlejet til Ringkøbing, udlejet til Thisted. Lidt tilbage i IKAST FS, udlejet til FC Roskilde, udlejet til Roda. Og så har jeg købt ham på en fri fra FC Midtjylland. Central forsvarsspiller, en mand som jeg tænker faktisk vil få en masse spilletid. Meget hurtig, ung, talentfuld fyr. 23 år, så... Han har mange gode år i sig endnu. Ham har jeg rigtig store forventninger til. Så det er det, der er sket på transferfonden til videre. Nu er vi lige kommet ind i januar. Det vil sige, at der kan ske en del mere endnu. En ting er sikkert, vi leger ikke flere spillere. Vi har en meget, meget bred trup lige pt. Og det er på grund af alle de her lejede spillere, som vi kun kan bruge 5 af gangen. Det er lidt irriterende faktisk. Til gengæld kan vi så bruge en rigtig mange af vores lejede spillere i FA Cup'en, hvor der ikke er nogen restriktioner i forhold til, til lejede spillere. Så der vil der være mange af spillerne, der får noget spilletid nu. Der er en del spillere, der ikke har spillet så meget, som de nok burde. Men det får de mulighed for nu her i dag. Jeg vender tilbage lige om et øjeblik med kampen mod Reading. Så er vi klar til dagens kamp. Vi spiller med Luke Jones på mål. Rob Peck, Derek Linehan, Greg Bellis, Ben Parrington, Tommy Doyle og Tom Carroll på midtbanen, højre kant og Soto, Selina på den offensive, og Tariq Fasu på den venstre, og helt op front, Breuer Baston. Så jeg vil faktisk sige, at det er nok den stærkeste opstilling. Det skulle måske lige være nogle ændringer på midtbanen, men ellers så har vi faktisk den stærkeste mulige opstilling lige pt. Hvilket jo er rigtig, rigtig godt. Og vi så kan vinde over Reading, det bliver så en anden
En anden snak. Går selvfølgelig efter dem. Kom videre i FA Cup. Det er ikke umiddelbart en turnering, jeg satser det vilde på lige nu. Men klart en turnering, som hvis vi kommer langt i den, så er det jo bare et ekstra plus, vil jeg sige. Så nu må vi se, hvordan det går. Vi har hjørnspark, kort hjørnspark til Osoro, Bayless og Osoro igen. Lægger den ind over Doyle, samler op Selina. Blev taklet. Ikke godt. Elliot Budvarsson. Elliot samler op igen. Kom nu, for nu taklet Kelly. Swift. Eller ikke udtalt Kelly igen. Er det tæt på. Vi skal lige stramme lidt mere op. Vi skal lige have lidt mere gejst i holdet. Vi har trods alt 3 skud. Et enkelt på mål. Det er ikke meget godt, jo. Ja. Kom så. Vi forlanger lige lidt mere. Perrington, kom så. Forsu, læg den ind over. Får den ikke lagt ind over. Perrington samler op igen. Næh, det sker ikke så meget. Vi ville godt have lidt mere ud af. Nu, takle. Takle jeg nu af. Der er chance, og der scorer Joku Maite ind til 1-0 til Reading. Pis. Det er ikke lige som det skal gå. Må jeg nok ind om. Kom så. Det kan vi altså godt gøre bedre, det her. Kom så, drenge. Lad os nu spille for at vinde den her kamp, altså. Når man står i en FA Cup, så skal man skal spille for at vinde. Det er uhørt andet. Uhørt andet. Kom så. For langt mere. Kom så. Og så du. Hvad er det for noget, altså? Skidt. Osoro, Selina. Bellis. Kom nu, tak lad. Nej. Det går igen. Rammer stolpen overlæggeren. Nå, udskiftning. Tom Carroll, du ryger ud. Vi skal have Alex Pitcher ind. Selina ryger ud. Vi skal have Curtis Jones ind i stedet for. Kom så. Swansea. Doyle, lægger den ind over. Og der er der udligning. 1-1. Hvor er det et fantastisk mål, mand. Derek Linehan. Sådan der. Lad os nu lige få et mål mere, så vi kan vinde kampen. Så fri. Det var det med FA Cup. Jeg tror, det er omkamp, hvis den ender uafgjort. Det vil sige, vi har en udbandkamp i Reading. En meget irriterende kamp at få, er jeg bange for. Jeg vil virkelig, virkelig gerne undgå at skrive ud i sådan en omkamp. Det er så forfærdeligt. Kom nu. Så er der angreb fra Reading. Her er der. Vike, Budvarsson. 5 sekunder igen. Ja. 1-1. Det betyder omkamp i FA Cup'en. Det ville jeg nu gerne have haft undgået, for at være helt ærlig. Jeg synes, det er irriterende, de her omkampe. Ja. Hvornår ligger den omkamp så? Den ligger efter Green Park Rangers. Det var ikke. Det var ikke som jeg ville have det. Det må jeg nok indrømme. Nå. Men afsnittet fortsætter så med en ny Reading kamp.
omkampen FA Cups tredje runde, inden vi så går videre til til Nordliga Bold. Så vi ses med til omkampen, mens jeg lige får spillet kampen mod Queen Park Rangers, og ja, så ses vi på den anden side. Ja, vi er tilbage med returkampen mod Reading i FA Cup'en. Og mens vi har været væk, så har jeg vundet en kamp over Queen Park Rangers 3-2 med to ja, en udligning. Kom bag eller foran 1-0, bag 2-1, og så vandt jeg 3-2 med en scoring af 87. og 89. minut. Lidt offensiv taktik til sidst gjort jeg fik sejren. Vi skal her møde Reading i returkampen eller omkampen. Første kamp en 1-1, og det betyder nu, at der er returkamp her i FA Cup'en. Jeg har skiftet lidt ud på nogle positioner, måske sparet af spillere hister her, for at holde lidt rotation i holdet. Jeg tænker ikke, at hvis vi ryger til holdet her, er det ikke fordi, vi mister jobbet på den front. Men selvfølgelig en sejr er klart at foretrække. Men nu må jeg se, for The Majestic Stadium. Dejligt med et frispark til at starte med. Tæt på. 5 skud på mål inden for det første kvarter. Det er jo ret. Det er 5 skud. Et enkelt på mål. Det er ret godt inden for det første kvarter. Jeg har en lille skade til Kop. Skade på øverste del af kroppen. Ah, han får lov til at lige at blive skiftet ud nu. Tom Carroll bliver sat ind i stedet for. Vi starter med Nikola Kristoffersen fra FC Midtland i midterforsvaret. Den nye centrale forsvarsspiller, jeg har hentet på en fri. Får lov til at spille en FA Cup kamp her mod Reading. I den første leg, hvor der ikke skete noget som helst. Ufattelig kedelig første leg. Hvis jeg ender 0-0 den her kamp, så skal vi ud i forlænget og straffe. Det vil jeg meget gerne undgå. Jeg vil ikke bruge ret meget mere energi på det end højst nødvendigt. Næste runde skal jeg møde Forest, Nottingham Forest, og også en kamp, som burde gå videre fra, hvis vi kommer videre fra den her. Kunne være sjovt at prøve at møde en af de større hold fra Premier League i kommende runder. Tæt på. Ja, sker ikke det her store. Jeg tror, vi tager Curtis Jones ud og sætter Terry Kate ind. Og vi tager... Hvem skal vi tage ud? Jeg tror faktisk, det bliver det. Hvis vi skal ud en forlænge spiltid, ret nok lige en ekstra udskiftning. Kristoffersen, Durham. Pitchard, Kate. Durham, kom der. Fosu. Og han scorer. Sådan der, mand. 1-0. Efter 75 minutter. Fantastisk. Det var godt nok. Tarik Fosu. Hans... Hvad er det? 14. sæsonmål nu. Ret god... god lejlspiller, vi har fået der. Måske også en spiller, jeg godt kunne tænke mig at... få fat i på... på sigt. Som en fast mand på holdet. Nu skal vi lige have kamp overstået. Sådan der. 1-0. I en meget, meget, meget hurtig kamp. Vi er videre i FA Cup'en. Det er jo fantastisk. Det blev en meget hurtig kamp. Sådan er det nogle gange. Jeg skal prøve at se, hvornår den næste FA Cup kamp bliver spillet. Liga den kører, som den skal. Tænker jeg lige umiddelbart. Så det er lidt mere interessant at se den her FA Cup, langt vi kan komme i den. 632.000 for at gå videre. Det er ret fint. Bestyrelsen så først. Nu har jeg simpelthen Crystal Palace. I fjerde runde. Fra Premier League. Det bliver en stor kamp. Og den møder vi allerede om et par dage. Mod Crystal Palace. På hjemmebane. Det bliver spændende. Crystal Palace, der lige pænt til ligger nummer 20. De ligger sidst i Premier League.
Det er ikke dårligt tidspunkt at møde dem på, tror jeg. Ja, spændende. Har I nogle kendte spillere? Ikke lige umiddelbart. Her er ikke nogen danskere. Ja, spændende. Og en spiller, der er en del med at være mine. Der er spændstes mest Maximilian Meyer. Nej, hun kender vi da selvfølgelig. Sindssyge offensiv midtbandsspiller. Dominic Calvert-Levin. En spiller i Everton i dag, ja. Paulo Dias. Ja, ja. Det bliver spændende. Så næste afsnit bliver kamp mod Crystal Palace. Og hvis vi så skal se, hvad kan være mest interessant. Newcastle. Crystal Palace og Newcastle. I den næste episode af The Journeyman. Se om vi kommer videre i FA Cup'en. Det kunne være fantastisk at prøve det. Nu må vi se. Tak fordi I så med. Og husk at like og subscribe og så videre. Ja, giv det godt. Hej hej.